En vinterrejse til Grønland betyder slædekørsel. Læn dig tilbage på slæden og nyd landskabet sus forbi. Efter en spændende tur på hundeslæde er det tid til at nyde det bedste fra havet, serveret i en hytte midt i intetheden. Vores hovedkontor ligger midt i Ilulissat. Kig forbi. Ilulissat i hjertet af Grønland. Stedet, hvor dine oplevelser starter. Du kan besøge den nærliggende isfjord, der er optaget på UNESCO's verdens naturarvsliste. Gør det til fods, i helikopter eller med båd. Oplev et af verdens mest fantastiske naturfænomener. Vores guider sikrer, at du får mest muligt ud af dit besøg i Grønland. Oplev det vilde dyreliv i Grønland. For eksempel fugle, ræve, hvaler og meget mere. Havet er kilden til livet i Grønland. En sejltur vil vise dig hvorfor. Ice Camp Begri med den store kælvende bræ er en vinder på din rejse. Vi tilbyder 2-dages ophold med vandreture til indlandsisen og den kælvende bræ, samt selvfølgelig en hytte med udsigt til bræen og en varm seng at sove i. Søger du det vilde liv, tilbyder vi også telte ved indlandsisen. Nyd et måltid under åben himmel, siddende med udsigt til den ufattelige natur. Kom helt tæt på dyrelivet med en hvalsafari fra Ilulissat. Vores guider kender de rette steder. Det er nemt at komme på helikoptertur. En populær tur er den 50 km lange tur til indlandsisen og den gigantiske Gangja-gletsjer. Efter et fantastisk ophold ved den store bræ, flyver helikopteren over den lange isfjord ud til Diskobugten. Uanset hvad du vælger, så er det hele lige uden for din hoteldør. Alt på ét sted. Vi har erfaringen, og vi er klar til at modtage dig og gøre din rejse helt speciel.